Hej 9B, I får lige en hilsen her fra det mørke Jylland. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kunne være der her på jeres sidste skoledag. Men desværre var det fuldstændig umuligt at få fri. Jeg har været helt utroligt glad for at have jer igennem 2 år. Jeg synes, vi har oplevet en masse sjove ting sammen. Derfor har jeg lavet sådan en top 4 øjeblikke med jer. Og først og fremmest, så tager vi lige de dumme ting. En Michael Kjær, der bliver smidt hjem fra galafesten. For helvede Michael. Bare for at se om reelt de var bagud, eller hvad de var. Nå, men der er ingenting, der slår Johannes historier. Johanne, jeg tror aldrig nogensinde, jeg oplever noget lignende. Jeg har heldigvis glemt det meste, men med den med pistolen, den glemmer jeg altså ikke lige. Nå, så til det sjove. Magne, du er jo punkt i dig selv. Magne, vi har simpelthen oplevet så meget sammen, og du er jo den, jeg har kendt allerlængst tid af alle elever, da din far jo har trænet mig, da jeg selv var lilleputspiller. Magne, vi havde et virkelig sjovt forhold, og jeg tror aldrig nogensinde, jeg har kørt så meget på en elev, som jeg har kørt på dig. Og så desværre, så nåede du at narre mig med Maui Beach, og det går mig altså ret meget på stadigvæk. Nå, så næste punkt, det er vores første tur til København. Når man er ny lærer, som jeg jo var, så er man jo lidt nervøs for, at man nu husker alle. Og Frederik og Mads, I 2 drønner der, I glemmer så at komme med på toget, og ja, jeg var sgu ret nervøs. Det gik jo alt sammen meget godt, og så efterfølgende får mig til at tro på den næste tur, at Fårup han har gjort det igen. Det er jo bare klasse, og det er jo lige den humor, vi har haft sammen. Sidste øjeblik, det var da jeg kommer ind på scenen til julestykket, og I klapper, og ja, det var sgu svært ikke at knibe en tåre der. At Simon så han slår mig i armlægningen efterfølgende, det var bare pissebittert. Til slut, der vil jeg bare ønske jer alle sammen rigtig meget held og lykke, og så håber jeg, I bliver ved med at holde kontakten med hinanden her frem i tiden. Det er virkelig guld værd. Så skal I nyde jeres sidste skoledag. Det er noget, man husker, og det er en helt speciel dag. Og så giv den gas til eksamen. Jeg er helt overbevist om, at I nok skal klare den alle sammen rigtig godt. Og husk, vand i syre, ny frisyre. Syre i vand, klog mand. Ja, I troede nok, I kunne slippe afsted uden en dårlig bensinvittighed. Kan I hygge jer?